I dag vil jeg vise jer, hvordan man renser sin symaskine hernede omkring spolen og omkring riberen. Og det her det er en faf, jeg sidder med, og det vil være på samme måde på Husqvarna på langt de fleste af modellerne. Vi starter med at tage spoleglasset af. Så vipper jeg stingpladen op, sætter lige tommeltotterne ind. Tager stingpladen af. Så vipper jeg den lille grå holder op her. Tager spolen op. Og spolehuset op her. Og hernede kan der så ligge rigtig meget skidt. Vi tager også lige trykfoden af, så vi kan se transportøren. Som vi så kan fjerne med penslen her. Det kan være meget værre end det her. Her samler sig rigtig meget skidt. Sidder der noget ind imellem transportøren, så er det super godt med denne her pincet. Det her det er en pincet fra Inspire, som gør det modsat, den modsatte bevægelse af andre pincetter. Så når jeg trykker sammen, åbner den, og jeg kan komme ind og få fat i, hvis der ligger noget skidt herinde imellem transportøren. I det her tilfælde, der har vi været flittige med at rense, så der ikke ligger så meget skidt her. Men der kan ligge helt filtlag ind imellem transportøren, og det er vigtigt for, at maskinen kan arbejde rigtigt, at der er renset herinde imellem. Men ellers kom godt omkring med børsten. Man skal være varsom med at bruge trykluft, fordi trykluft vil bare blæse skidtet længere ind i maskinen. Og man skal også være varsom med at bruge støvsuger, fordi i de her maskiner, der ligger der altså dele, som sidder helt fuldstændig løs, og som kan blive slugt af støvsugeren. Mange maskiner har en afklip-funktion, og for at komme ind og rense omkring den lille kniv, der sidder her, så vil jeg bede maskinen om at lave et klip, og samtidig være klar til at slukke maskinen, når knivføreren den er halvvejs ude. Så jeg trykker her på afklip, og når føreren af kniven er ude midt i positionen, så er den fri af selve bladet, og jeg kan komme ind og tage mit lille knivblad op, så det kan blive renset. Det kan også udskiftes, hvis man synes, maskinen ikke klipper ordentligt. Men hernede omkring kan der sidde små tråde fra afklip, og det er vigtigt at få dem væk. Og så tilbage med kniven igen. Sådan der. Og når vi så tænder maskinen, så kalibrerer den, men den kalibrerer ikke knivfunktionen, så vi skal lige trykke igen på afklip, og den kører knivholderen tilbage. Når vi så har fået alt fjernet her, så kører vi baglæns. Man kan lige tjekke, at i spolehuset her også få skidtet løsnet væk. Og især ind imellem spændingerne her, det der giver spænding på undertråden. Og igen kan man bruge pincetten, hvis der sidder et lille fnuller til at gå ind og få fat i. Så lægger jeg spolehuset ned igen med den store åbning hen mod transportøren. Den lille grå plade, vi tjekker lige, der ikke sidder nogen kæmpe nullermænd hernede under. Stingpladen på. Man kan, inden man lige sætter stingpladen på, for at være sikker på, at man har lagt spolehuset rigtigt ned, igen lige køre et afklip, for det får hele seancen hernede til at lave en kalibrering, og tingene ligger og står rigtigt, som de skal. Så sætter jeg stingpladen på. Og den skal lige have et hårdt tryk. Sådan. Spolen i. Fingeren på. Sådan der. Og glasset på. Vær også opmærksom på at holde øje med. Man får altid lidt slidspor her ved stingpladen, men om der skulle være krater, der kan ske at fange tråden, så skal I ind til jeres forhandlere og have poleret jeres stingplade. Og tryk foden på, og så er vi klar til at sy.